Og så den her løsning. Kunden ønskede udtræksskab. Med ja, også her. Så er der bøjlestænger deroppe til de lange kjoler. Se, der er meget langt ned. Der kommer hylder ind helt inde bagerst, fordi skabene er 90 dyb. Der var noget med en trappe herover, som de gerne vil have udnyttet bedre. Her så det der, sådan hvordan udnytter man det? Så laver man der bare et 80 cm langt bøjleudtræk. Kan I se det? Der tilhørende skuffer. Helt dybe. Dem er der 11 af. Der er derinde. Så er der 4 der. Og 4 mere der. Med 2 bøjletræk. Ligesom over i den anden. Hernede. Derinde bagved. Derinde. Der er der en stikkontakt. Så den her skuffe er ikke så dyb som de andre. Prøv at se på. Prøv at se. Nej, man kan dårligt se den. Den er derinde. Så kan man nemlig bruge den i det skjulte skab, som jo er herovre. Så kan man lige bore et hul ud igennem her og trække en forlængerledning ind til støvsuger, eller hvad man nu ellers tænker. Der var også ønsker om tekniklåg derovre. Der har han bare haft en skab sidestående opad, fordi der var meget lys på sådan en router. Men altså, jeg måtte også blande trappen af her. Som I nok kan se, så væggen er ikke helt lige her, men altså, det lykkes. Og der var ret langt ude. Jo, det kan jeg også lave. Alt er custom.